Skal hunden med på ferie, er det vigtigt, at den også har et pas. Og det er for at prøve at begrænse udbredelsen af rabies, at man vaccinerer hunden, og sammen med vaccinationen af rabies kan man udstede et hundepas. I forbindelse med udstedelse af passet gennemgår hunden et sundhedstjek. Blandt andet gør vi det, at vi tjekker slimhinderne for at se til, de har den farve, de skal have. Vi tjekker hundens puls, dens vejrtrækning. Mange danskere har fået lavet ulovlige pas i Tyskland. Det kan både give problemer ved grænserne og herhjemme. Så prøv at se. Det er jo godt. Hvis en dansker kommer til vores klinik med et tysk pas, og hunden oprindeligt kommer fra Danmark, så har vi faktisk pligt til at destruere det. Vi kan ikke på lovlig vis vaccinere hunden og skrive det ind i passet. Så skal man have lavet et helt nyt pas her i Danmark. Man starter faktisk fra 0 og genvaccinerer hunden med rabies, hvor det så skal gå 3 uger, inden passet er gyldigt, og de får udstedt et dansk pas.